Hej og velkommen til. I dag skal vi snakke omkring vores CoreSec-portefølje, nærmere bestemt de produkter, der vedrører vores Security Operations. Mit navn det er Kim Elgaard, jeg er Channel SE hos Palo Alto Networks. Mit navn er Tue Frey Nørgaard, jeg er såkaldt Solutions Consultant, også hos Palo Alto Networks Danmark. Yes. Tue, jeg kunne godt tænke mig, hvis du gad at sætte scenen for, hvorfor er det, vi skal snakke omkring Security Operations i dag? Ja, det skal vi, fordi at når jeg og mine kollegaer snakker med vores kunder, så får vi typisk det at vide, at de fleste af dem faktisk sidder med så meget som 45 forskellige tools til at håndtere deres network operations. Det er ret mange at tage sig af, og det giver flere udfordringer. Blandt andet giver det den udfordring, at 93% af deres tid, det foregår faktisk med manuelle processer. Så det betyder, at der ikke er særlig meget af det her, der rent faktisk hjælper dem i deres hverdag. Det, der er endnu værre, er måske faktisk, at når vi snakker med dem, så viser det sig, at 23% af de alerts, de oplever i deres værktøjer i dag, dem får de aldrig nogensinde gjort noget som helst ved. Så hvis vi kan gøre sådan der, dem får de simpelthen ikke kigget på. De aner faktisk ikke, måske vil jeg rigtig gøre sådan der, de aner faktisk overhovedet ikke, hvad der sker omkring dem. Så det bliver vi nødt til at gøre noget ved. Så derfor har jeg siddet og prøvet at tegne nogle 7, må det blive her, firkanter i nogle ting, som vi ligesom skal gå igennem. Vi har jo vores netværk, og der er nogle tools, der bliver brugt til at håndtere netværksting. Der er noget, der bliver brugt til vores endepunkter, og også til vores cloud. Så alle de her ting, de har en tendens til at logge et eller andet sted hen. Og desværre er der ikke så mange, der bruger SOA, men der er der trods alt nogen, der laver noget automatisering, så der har vi også nogen, der bruger særskilte værktøjer til det. Så har vi noget identity-delen, hvor vi også har nogle oplysninger der kan være relevante for os at kigge ind i. Og så måske mest af alt sidst, men måske ikke mindst, det er hele det her med vores attack surface. Når vi har både på netværket, vi har nogle endepunkter, vi har noget i vores cloud, jamen så har vi rigtig mange angrebsflader, som kan give et problem for kunden. Så Kim, kan du ikke prøve at gå igennem, hvordan kan Cortex-porteføljen hjælpe os i det her tilfælde? Det kan jeg bestemt. Vi har i vores CoreSec-portefølje faktisk en lang række af produkter. Og jeg vil lige kort bare lige ridse op, hvad er det for nogle løsninger, vi har specifikt i forhold til vores Security Operations part. Det første punkt, som vi har, det er vores XDR-løsning. En XDR-løsning, det står for Extended Detection and Response. Det er en analytics-platform, som indsamler en masse informationer fra endpointen. Derudover så indeholder den selvfølgelig også det, der hedder endpoint-beskyttelse, som gør, at vi selvfølgelig kan beskytte de her forskellige devices, der nu må være derude. En anden ting, det er, og noget af det, som jeg har snakket rigtig meget igennem min tid, det er alle de her point-produkter, som virksomhederne reelt har fundet sammen, gør, at det her med at skal finde truslerne hurtigt, agere på dem, gør, at det giver et kæmpe stort problem. Så jeg har i mange år talt omkring det her med at integrere tingene. Og lige præcis vores XDR-løsning kan gå ind og integrere for eksempel med netværket. Så har jeg en firewall, har jeg en switch, selvfølgelig en Palo Alto Networks firewall også, jamen så kan jeg begynde at indsamle informationer fra firewallen. Jeg kan selvfølgelig også indsamle fra alle vores XDR-agenter, som vi måtte have derude. Jeg kan indsamle informationer fra clouds. Jeg kan indsamle informationer fra identitetsproviders, for rent faktisk at begynde at binde alle de her ting sammen. Når jeg har bundet alt det her sammen, så kan jeg begynde at lave det, der hedder stitching. Stitching betyder, at jeg samler alle de her data, samler jeg et centralt sted, og så kan jeg oven i det lave det, der hedder korrelering. Korrelering. Det vil sige, at jeg begynder at tage alle de her forskellige typer af data, så begynder jeg at rent faktisk at lave en historie, så jeg kan finde ud af, hvad der er sket, hvornår det er sket. Så jeg kan simpelthen lave en komplet tidslinje over, at nu er der kommet den her trussel ind, den er kommet ind fra den her bruger, som trykkede på det her link, i den her mail, den downloadede den her fil. Så på den måde så får vi beriget den alarm, vi må have fået ind i vores system med flere forskellige informationer. Og lige præcis det her taler ind i de her forskellige alarmer, som vi ser virksomhederne ikke får gjort noget ved, fordi de ikke er klar over, hvad der skal ske. Men det her med, at vi begynder at lave stitching og korrelering af alle de her forskellige typer alarmer, er rent faktisk med til at give os nogle, nogle muligheder for at kan adressere de her forskellige alerts. En anden ting, som vi snakker ind i, når det er, vi snakker vores CoreSec-portefølje, det er vores XSOAR. Og XSOAR, det står for Extended Security Operations and Response. Det er vores automatisering og vores response-værktøj. Så XSOAR lægger sig ind her og rent faktisk kan begynde at indsamle informationer. For eksempel fra XDR
Den kan naturligvis også gøre det fra vores identitet, den kan gøre det fra vores netværk, så kan den begynde at binde tingene sammen. Det vil sige, alt hvad der sker i XOR, det er det, der hedder playbook-driven. Og en playbook, det er simpelthen en liste over hændelser eller ting, som vi skal gøre. Og lige på nuværende tidspunkt, så har vi lidt over 1000 forskellige playbooks liggende inde på vores hub i forhold til XOR. Det vil sige, har man en bestemt use case, så er der en sandsynlighed for, at vi allerede har lavet det arbejde, der skal til, for at det er nemt at komme i gang med at lave en automatisering omkring det her. Og ellers, så kan man lave sine egne. Man kan selvfølgelig også altid lave sine egne, men vi har gjort rigtig meget arbejde for at gøre livet nemmere. En anden ting, som jeg har set, og jeg har plæderet for i rigtig mange år, det er sådan noget som sårbarhedsscanninger. Sårbarhedsscanninger er ekstremt gode til at få et her og nu billede af, hvad sker der. Der, hvor jeg kan se en sårbarhedsscanning, den rent faktisk kommer til kort, det er, jeg scanner kun ud fra den information, jeg har givet værktøjet. Jeg får kun et point, en time-billede, så jeg får et her og nu billede. Og rigtig mange steder, så skulle du blive ved med at køre det her kontinuerligt, for at være sikker på, at du har den rigtige information. Med vores Expanse-løsning, så har man mulighed for og rent faktisk kontinuerligt at få informationer omkring, hvad er det, min angrebsflade er. Det er på tværs af egne domæner, det er på tværs af cloud, det er på tværs af multicloud. Altså har du lagt en udvikler, kommer til at lægge noget op i AWS, så ligger der en produktionsdatabase derop. Alt det her, det vil vi finde, og det vil vi kunne mappe op imod en given kunde. Så det vil sige, at den her angrebsflade kan vi få visibilitet over, så vi kan se, hvordan ser angrebsfladen ud. Men vi kan også lave remediations, eller i hvert fald lave remediation-forslag på, hvordan skal vi så løse de her udfordringer. Så vi ser faktisk typisk også ting, hvor nogle af kunderne ikke var klar over, at det her var en del af deres angrebsflade, som Expanse har fundet for dem. Yes. Så den taler, ja selvfølgelig, og den taler selvfølgelig ned i den her, den taler ned i den der. Så nu har vi adresseret, jamen størstedelen af dem, der er her. Vi mangler stadigvæk den, der hedder logning. Og logning eller SIEM-værktøj. Vi ser rigtig mange virksomheder i dag, der skal lave en eller anden form for centraliseret logning, eller har købt et SIEM-system. Og vi kan naturligvis tale ind i det, fordi vi lavede for et par år siden, der lavede vi det, der hedder XSIAM. XSIAM er lidt vores flagskib inden for den her, Cortex-portefølje, fordi det er faktisk det bedste taget fra XDR, XOR og Expanse, som vi har hældt ind i XSIAM. Derudover så er der rigtig mange muligheder i forhold til logning, sådan at vi rent faktisk skal have centraliseret logning. Og fordelen i forhold til en SIEM-værktøj med XSIAM, det er, at hele den her stitching-del, korrelering-del, prevention-del, som vi har i vores løsninger, jamen det kan du rent faktisk også få inde i XSIAM. Så det vil sige, at i forhold til at have et SIEM-værktøj, så vil du rent faktisk kunne gøre brug af nogle af de ting, som du højst sandsynligt allerede har købt ind i forhold til alle mulige forskellige typer af tredjepartsværktøjer. Så kort sagt kan man sige, at XSIAM er med til at drive jeres SOC next level, hvis det skal være lidt firkantet. Ja, absolut. Ja. Vi bruger jo XSIAM i vores egen SOC, så det vil sige, at alt, hvad vi har haft i Palo Alto Networks af SIEM-tjenester og logging services, har vi jo rent faktisk flyttet det hele over i XSIAM i dag. Så jeg kunne godt tænke mig at stille dig et spørgsmål, Tue. Ja, fyr. Hvad er de universelle svar på alt? Ja, altså jeg har altid lært det 42. Og det betyder jo selvfølgelig, at det er derfor, vi hos os har det, vi kalder Unit 42, som er vores Threat Intelligence enhed. Det vil sige, det er der, hvor alle vores threat researcher og så videre sidder. De har flere opgaver. Blandt andet så sørger de for det, vi kalder vores Threat Intel, det vil sige de platforme, vi har snakket om her, plus dem, vi har snakket om i tidligere sessioner. Den Threat Intel, der skal bruges på det, er bestemt vigtigt at få det med i. Så det her Threat Intel er rigtig, rigtig vigtigt at have med der. Så det er det, de leverer. I forhold til den del, det vil sige, hvis vores kunder har købt en Palo Alto Networks firewall, eller har en Cortex-løsning, jamen så føder Unit 42 Threat Intel-del, det føder vi direkte ind i vores egne løsninger. Præcis. De har så to andre rigtig, rigtig vigtige funktioner. Det er det, vi kalder nogle af vores ekstra services, og der ligger to forskellige dele af det. Der ligger det, vi kalder en proaktiv service. Aktiv service. Og det er her, hvor man kan sige, for den velforberedte eksamen en fest.
Det vil sige, at vi hjælper kunderne med at være forberedt på de ting, de kan komme til at opleve i den virkelige verden. Det gør vi typisk ved sådan nogle ting som assessments. Vi gør det ved tabletop exercises. En af de ting, hvor vi ligesom bliver forberedt på, hvordan skal vi som virksomhed rent faktisk agere, hvis vi bliver udsat for en trussel eller en form for incident. Så der er nogle af de ting, vi lægger ind i der. Så det kan være rigtig, rigtig vigtigt for at være forberedt. Så har vi også det, vi kalder en retainer. Det vil sige, at vi kan rent faktisk sørge for, at vores folk er bekendt med jeres infrastruktur allerede inden der sker noget. Det kan gøre, at vi kan nedbringe tiden til resolution på en given incident. Så det er i hvert fald nogle af de ting, der ligger. Så har vi selvfølgelig også en reaktiv service. Og en reaktiv service betyder jo, at alle de her dygtige folk, vi har siddende, de sidder ikke kun og laver noget på forhånd. De sidder også og kan hjælpe jer, når vi virkelig er blevet ramt af en incident. Vi var sidste år faktisk involveret i omkring 500 incidents worldwide. Stort set alle industrier, alle former for kunder var blevet ramt på den ene eller anden måde. Så der er nogle data der, og vi kan hjælpe folk med det her, når vi kommer den vej igennem. Du snakkede lidt om XSIAM, og det er jo typisk noget, et værktøj, også nogle af de her værktøjer er typisk værktøjer, der hører til en SOC. Og det at opbygge en SOC i mindre virksomheder kan være en rigtig stor og besværlig opgave. Så derfor har Unit 42 også det, vi kalder Managed Detection and Response, MDR Services, ligesom mange af vores partnere har, nogle gange der er bygget på vores værktøjer. Men det er også her, hvor vi rent faktisk kan få hjælpe mindre virksomheder med at have opbygget den her specialist-ekspertise, der skal til for at drive de her services. Så hvis en kunde har købt XDR eller XSIAM, jamen så har vi en service, vi kan lægge på toppen, for igen at sikre, at det her det bliver drevet efter forskrifterne. Ja, for eksempel også, så vi netop sikrer os, at vi rent faktisk har nogen, der sidder og kigger på de her ting 24 timer i døgnet. Tiden løber, Kim. Skal vi prøve at opsummere på, hvad vi egentlig har lært i dag? Det synes jeg. Der er nogle rigtige nøglepunkter omkring det her med, hvad skal vi tage med os fra i dag. Fordi et af tingene, det er specielt det her omkring automatisering. Automatisering og få automatiseret dine security operations gør også, at du kan frigøre tid til nogle andre ting. Men det gør også i forhold til hastigheden med at få responderet på en trussel, kan du være med til at nedbringe. I forhold til vores seneste Threat Intel-rapport, hvor vi kan se, at 25% af de hændelser, som Unit 42 har været indblandet i, jamen der har vi jo set, at bad guys de har eksfiltreret data inden for en time. Hvilket gør, at hvis du ikke begynder at lave automatisering, jamen så ender du ud i, at du rent faktisk kommer på forsiden af den her rapport, eller endnu værre på nogle af de kulørte blade, der også findes. En anden ting, som vi skal have med herfra, det er det, der hedder mean time to detect. Vi er nødt til at skal nedbringe vores mean time to detect. Og ved at bruge nogle af de her værktøjer, så kan vi være med til at nedbringe den tid, det tager for at lave detection. Og når vi snakker detection, så er vi også nødt til at snakke response. Så det, der hedder mean time to response, er vi også nødt til at skal forholde os til. Det er også noget af det, som ved at bruge de her løsninger, så har vi muligheden for igen at nedbringe antallet af responstiden. Hos os selv ved at bruge vores værktøjer, så har vi altså nedbragt vores response-tid til meget, meget, meget kort tid. Jeg tror, at nogle af tallene de siger 10 minutter i forhold til at respondere. Hvilket også betyder, at fra vi detekter til vi laver response på det, så går der mindre end 10 minutter i det her tilfælde. Og i forhold til, hvor vi ser, at virksomheden er i dag, jamen så er vi oppe og snakke både dage, uger, måneder, før der rent faktisk sker noget. Så bare det med at begynde at kigge ind i, hvor hurtigt kan vi respondere, er i min verden en ret nødvendighed. Og det er noget af de her, som du kan opnå, blandt andet ved at bruge XSIAM, XR, XO og Expanse. Tiden er gået, Kim, så vi bliver nødt til at sige tak for i dag. Men inden vi gør det, så vil vi selvfølgelig opfordrer jer alle sammen til, hvis I har yderligere spørgsmål eller ønsker om at vide mere om noget af Cortex portefølje, tage fat i os hos Palo Alto Networks Danmark eller nogle af vores dygtige partnere. Tak fordi I så med.